Jamen, hej. Jeg vil så gerne lige lave en lille video om de nye features i CS6 her. Jeg har kigget nogle videoer, og jeg har set nogle små ting, og jeg synes, vi kan starte med det her billede her, fordi altså, der er kommet en ny... Før i tiden, så skulle jeg markere her og kroppe ting ud for at fjerne den og sætte nye baggrunde ind, jeg ved ikke hvad. Så er der kommet en ny lille feature, som hedder Content Aware Move Tool. Og det kan være, nogen af jer har set nogle videoer på nettet, hvor at de er gået ind og så har markeret med lasso tool, og jeg ved ikke hvad, men det behøver man faktisk ikke, fordi i den her lille funktion, der ligger der altså en lille ting her, hvor du kan markere en lille boks rundt om, og ja, som vi ser her, så skal I altid give god plads, så man ligesom kan få det hele med. Så har vi faktisk fået en markeret, og så kan du jo så gøre det, at du flytter den, og siger, at den skal helt hernede og sidde. Så vil den flytte frøen nu. Skulle den gerne gøre i hvert fald. Kommer her. Og den begynder så at flytte frøen, så den skal slette den her frø op og lave den her frø ned, men der gør det det, der hedder Content Aware. Det vil sige, at den skulle helst udligne forskellene, så det egentlig ser naturligt ud, at den sidder hernede. Går lige lidt langsomt på grund af, at jeg har optagefunktionen til at køre, men det håber jeg, det er i orden med. Så snart er jeg færdig her. Sådan der. Så har vi flyttet frøen. Der er en lille smule fejl, men det er også en relativt grov lille ting, jeg gør. Altså, men det er sådan content at være move tool, vi har der. Vi går lige tilbage til sådan billedet var fra starten. Så er der kommet nogle nye features i crop toolet her. Med det samme vi laver den, så får du de her skyder herude, så du kan køre det ind, som du har lyst til. Vi vælger lige original ratio her. For at se, så skulle den helst, ja, så sidder den som den skal, så det vil sige, hvis jeg går nedad og så videre, så den også kun gøre sådan. Og vi kan gå herned, så virker det sådan set lidt ligesom i Photoshop. Så kan du bevæge billedet bag, eller i Lightroom hedder det, så kan du bevæge billedet bagved her, og vi kan placere den heroppe, for ligesom at give den en gang ned, og en vej op til 1000, ikke? Vi får at placere den her, og sige, det synes vi, det er godt. Så kan vi lave det hurtigt adjustment på det her, hvor hvis du siger autotone, og vi giver lidt kontrast, så kommer vi lige pludselig i tanke om, jamen, nej, det var sgu for mig bekroppet af, så jeg vil gerne give det lidt mere igen. Så trykker du bare på din kropning igen og siger, men vi laver bare billedet lidt større. Det var en lille feature, som der overhovedet ikke kunne før i tiden. Der var du sådan set været nødt til at gå hele vejen tilbage i billedet, så det er en af de sjove ting. Den ekstra ting, det er, hvis du drejer billedet, så følger view med. Det vil sige, det view, som dit færdige krop vil få, det er det, som du vil se i det firkanten. Altså det herinde i firkanten, som du ser herinde, når du drejer, det er det, du vil få i det færdige billede. Det, og billedet drejer med rundt. Det gjorde det heller ikke før i tiden, og hvis I er i tvivl, så kan I gå op i... der sidder en eller anden funktion et eller andet sted, du går op i, altså et flueben i, så kan du faktisk se, at den gamle metode, den ikke virker sådan. Men vi trækker den lige lidt hen igen her, og så giver vi den en position her, og kropper det, og så kan vi lige gå op og tage pilen her, og trykke Ctrl 0 for at fylde skærmen med. Så har vi jo en pæn lille frø. Og hvad kan vi ellers gøre? Altså, der er jo mange forskellige ting, man kan gøre med det nye her. Det var i hvert fald constraint her. I filtersektionen ligger der så nogle nye ting. Under blur, der ligger en, der hedder field blur, iris blur og tilt shift. Tilt shift kan vi ikke i mine øjne bruge på det her billede. Tilt shift kan du bruge, hvis du går ud og tager et billede af en jernbane for eksempel. Så går du ind og lægger billedet i CS6,
Gå ned i blur, tilt shift, og så kan du få jernbanen og togene, der står der, til at se ud som en modelbane. Hvis du googler tilt shift og billeder, så vil du også se de funktioner, som tilt shift har. Og de ser faktisk ret pæne ud. Iris Blur synes jeg er ret sjov. Så får du den her lille tekst her, som du kan køre op og sige, den sætter vi over 1000 her. Så opdater den, og så blør den simpelthen alt udenom og laver sådan en fin grænse herinde, som du så kan stille på herover, som du har lyst til på de forskellige ting. Okay, color og jamen, alt. Du kan selvfølgelig også vælge field blur til shift herinde. Du kan køre skyderen op og ned her og det samme her, og ind i midten her, der kan du stille på blur. Det vil sige, hvis vi kører op på 81, så kommer frøen til at se sådan her. Det er lige overkanten efter min, men hvis vi kører ned på omkring 35, tror jeg, at det vil passe, så vil vi have frøen til at stå relativt skarpt. Det kan godt være, at der er et enkelt ben, der ryger udenfor eller noget, men i mine øjne, der gør det her ingenting. Vi kan lige give den en lille smule større her på cirklen, for at få det øverste øje her med. Det skal så gerne komme her. Sådan. Ja, det er ikke helt med, men i mine øjne, så det her, det er fint. Så trykker vi OK, og så skulle vi gerne lave billedet med blurren, det gør det så her. Mens det gør det her, så vil jeg gerne have lov at vise en lille ekstra ting, som jeg har fundet ud af. Det vil så åbenbart ikke gøre mens. Men bagefter så vil jeg vise jer, hvordan I kan lave en extreme close, eller hvad du kalder det, en ekstrem tæt kropning af en blomst eller andet i et billede ved brug af eraser-toolen. Jeg har på fornemmelsen, at det ikke er noget nyt, men i hvert fald så vil jeg lige prøve at vise, hvad ekstreme ting du kan gøre med det. Så her er det færdige billede, så vil vi lave med lidt blur, lidt ting og sager, og du har en lille tuse, der sidder her, ikke? Man kan gå helt amok på alt det her, men det gider vi ikke gøre nu. Går vi lige over til det andet, jeg har her, hvis det ellers kan finde ud af at skifte, vi gider ikke se det der. Det er en blomst, jeg har skudt før, den var overbelyst og så videre, og nu ser den så sådan her ud. Først og fremmest, så kan vi lige zoome lidt ind, og så trykker vi selvfølgelig space for at få hånden frem og flytte blomsten. Så kan vi se, at jeg har de her to farve fejl, eller hvad det er, jeg ved ikke helt. Jeg tror faktisk, det er blomsten, vi sidder på. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber ikke, det er længe. Der kan du bruge den ny, altså ny patch tool er ikke ny. Det der er ny i den, det er, før der havde du kun en normal patch tool. Hvis du så lavede en patch, så blev det ikke altid lige pænt. Men nu kan du faktisk bruge content at være i patch tool. Så hvis vi går ind og laver en markering rundt om her, og så kører ind over, så vil I se, at selve patchen får en pil til højre og venstre. Så venstre klikker og trækker den. Så kan du sådan set selv lige vælge det her content at være, hvad det skal ned. Og så kører du det ind sådan der. Så er pletten fuldstændig væk, og man kan gøre det samme herover. Der går jeg ud over kanten for ligesom at få detaljer med og så videre, som de er. Og så fører jeg simpelthen bare kanten ned. Og der kan man jo så prøve lidt af hver vej. Da jeg gerne vil have en helt væk, så kan jeg se, det ikke var den sådan allerbedste idé lige at gøre det på den måde, så jeg går lige en gang tilbage, og så trykker vi simpelthen ud for billedet, så skulle gerne gå væk, og så tager vi den langs på kanten i stedet for sådan her, og så patcher vi lige vores blad. Så skulle det gerne være væk. Lad os se, vi vælger den her for at lave et deselect her, sådan der. Jeg vil lige trykke Ctrl 0, sådan i hvert fald meget mindre synligt på bladet, efter min mening. Det med at lave en extreme crop med dit eraser tool, det er simpelthen, at jeg går ned på det, der hedder Magic Eraser Tool.
så går jeg ind og fjerner farverne. Og den fjerner kun de nærliggende farver. Så i det du går ind, nu fjerner godt nok en kant derovre, men det er ikke noget, der gør noget i det færdige resultat. Det er kun en hurtig visning, jeg laver her, og når først du har lavet de tætte på blomsten her, som vi har her, så går du over og vælger den igen og tager Erase Tool, og så visker du sådan set bare billedet ud. Eller baggrunden, hvad du vil kalde det, ikke? Du kunne måske vælge en lidt større pensel her. Sådan her. Sådan. Det her over. Hvis man skal gøre det her helt perfekt, så skal man zoome ind, fordi der vil være små steder rundt omkring, som har en farveforskel for den, som du har gået ind og erase. Så det vil sige, der vil være små firkanter og ting og sager. De kan ses med det blotte øje nogle gange, når det er helt ude her, men ellers så, ja, så synes jeg ikke, at man så kan se det hele. Ja, jeg måske lave en lille fejl der. Den lader vi lige stå. Man kan lave det meget pænere end det her, hvis man gør det stille og roligt. Det jeg så plejer at gøre, når jeg laver dem her, så laver jeg et nyt lag. Flytter den nedenunder, fordi det skal være vores baggrund i forhold til blomsten, som er det øverste lag. Hvis vi gjorde sådan her, så vil den nye lag, du laver, ligge oven på blomsten herinde. Og så vil du ikke få den effekt ud af det, som jeg synes, at vi vil prøve at lave her. Det er kun en simpel lille demonstration. Så vælger vi at Gradient Tool, værktøj, og vælger vores baggrundslag herude. Markerer her, og så kører du bare op med pilen og slipper. Så får du en baggrund, som du vil have, og jamen, altså, man kan jo vælge, hvad man vil. Du kan vælge en rigtig spraglæg i stedet for at sætte ind her på den måde. Så får du sådan lidt funky en, og du kan dreje den, som du vil. Og lave forskellige effekter med en blomst, eller hvad som helst, som du vil kroppe ud. Som sagt, så er det ikke en ny feature. Det var mere ting som Patch Tool med Content Aware. Vi har også Content Aware Move Tool, som er yderst godt. Det er rigtig effektivt. Den har lidt forskellige ting at sige. I krop er der kommet en ny en, som jeg ikke helt har fundet ud af noget. Den hedder Perspective Crop Tool. Så går man ind og laver en krop her. Og så kan du flytte lidt med cursorne her og lave et perspektiv krop. Som sagt, så fatter jeg hat af briller af, hvad den egentlig gør. Man kan se her, så kommer jeg til at gå uden for billedet. Jeg har prøvet en gang, det så forfærdeligt ud, det jeg laver. Vi prøver tilfældigt her at se, hvad sker der, når vi laver det her perspektiv krop her. Så kropper den og laver den, drejer den en lille smule. Det er ikke helt betydende med det her, det er nyt, men det er bare nogle sjove ting, man kan lave med Photoshop.